På femte kan vi mange ting, og drikker gerne en hof. Vi springer rundt og organiserer, for målet det er klart. Med lemmet lige i centrum, der kan ikke gå galt. Kim Simonsen er formand, det tyren ud fra Grenå. Og Willy Dyr er formand til Vilddyret for Sinding. Hugo skal organisere, for vi vil gerne være nogle flere. Vi vil være bedre og stærkere. Hugo, tag dophatten på, sammen er du stærkere. Til hverdag er vi gør på hele 5. sal. Medlemstyper klarer vi så ganske uden en kval. HR og personale, det er bare noget vi kan. Med lotteri og gavebod, så øjnene løber i vand. Med HK.dk bliver vi relevant og nærværende. Vi respekterer spændende, sige noget mere. HK skal organisere, for vi vil gerne være nogle flere. Vi vil være bedre og stærkere. HK, tag dophatten på, sammen er du stærkere. Der er 3 vers. Hvis vi skal skabe det vi vil, værdi for medlemmer, så må vi have dem alle med, og stemme vi arbejder for. Sektorer og afdelinger skal knamedofficeres. På den del af det kører vi, til skrivebordet er tomt. Sekretariatet de slår brødre fuld af kerner. For er der noget vi har, så er det store hjerner. Organisere, for vi vil gerne være nogle flere. Vi skal være bedre og stærkere. Hugo, tag dophatten på, sammen er du stærkere.